Hej igen. Jeg fik lyst til at lave en lille opfølging på videoen fra sidst, hvor jeg talte om varm luft og koldt vand og evnen til at være i ubehag. Og derfor så fik jeg lyst til at tage jer med på en badetur, så I skal med en tur i vandet. Og når jeg er i vandet, så kommer jeg ikke til at snakke, så derfor så fortæller jeg lige lidt inden om, hvordan jeg kommer igennem det. Det handler alt sammen om at trække vejret rigtigt, trække vejret roligt, kontrolleret og langsomt. Træk vejret ind gennem næsen, hele vejen ned i maven og pust langsomt ud igennem munden. Når man gør det, så formår man at bevare eller holde fast i en afslappet krop, og kroppen kan slappe af ned i vandet. Og det gør, at man kan være i det. Så når jeg går i om lidt, så tager jeg en dyb indånding, og så går jeg i vandet på en udånding, fordi det er sådan en passiv handling. Så på udåndingen, der slapper kroppen af, så der er det nemmest at gå i vandet. Så kom en tur med mig. Et minut. To minutter. Tre minutter.
4 minutter. Så er vi lige straks 5 minutter, skat. Som lige nu. Det er tydeligt, at der kunne du blive liggende. Ja, så kommer jeg op. Ja. Jeg filmer lige her, så Facebook ikke censurerer os, når du gør lige sådan der. Og så giver du den der. Så er jeg anstændig igen. Nu er du anstændig igen. Så er jeg anstændig igen. Så jamen, tak fordi I tog med på en badetur. Som I kan se, så kan det godt lade sig gøre, og man kan godt være i ubehaget. Det er ikke fordi det ikke gør ondt. Det gør ondt, og det er koldt og alt muligt andet. Men man kan godt kontrollere det, og I dør ikke af det. Så tak for nu. Hej.